Merrill præsenterer den optimale kombination af smag, håndtering, oplevelse og god økonomi. Hver gang du nyder en kop Cafetes-kaffe, er du omgivet af mere end 260 års kaffeerfaring. Med den unikke teknologi og lufttætte emballage byder Cafetes på et stort udvalg af kaffedrikke i høj og ensartet kvalitet. Fra espresso til cappuccino, latte macchiato og meget mere. Med Cafetes får du kaffemaskiner, der er lette og intuitive at betjene, og som er lette at vedligeholde. Enkelt og brugervenligt display, simpelt og smart design og en kapacitet og bryggehastighed, der betyder, at du kan udskænke op til 700 kopper kaffe i timen. En god kaffeoplevelse er ikke kun et spørgsmål om smag. Med Cafetes kan du forkæle dine medarbejdere eller gæster med lækker tilbehør. Og med maskiner og moduler i moderne design, kan du skabe dit helt eget kaffehjørne og den rette stemning, der fuldender kaffeoplevelsen. Cafetes leverer alt det, du kan ønske som virksomhed, medarbejder, gæst og som kaffenyder. Det er det eneste kaffekoncept, der tilbyder den optimale kombination af smag og variation, håndtering, hygiejne, fleksibilitet og god økonomi. Derfor er Cafetes en god kop kaffe og meget mere. Glæd dig.